Jeg vil starte med lige at vise, hvor jeg henter de her data fra, og hvilke data jeg henter, og I har sikkert set det, men så ser jeg det en gang til. Og det er ude for download kortforsyningen. Og jeg har været logget ind. Normalt skal man jo oprette sig selv som bruger, det er gratis det her, og så logger man ind. Og der går jeg ind under Geodata produkter, og nu henter jeg de her, matriklerne henter I også herinde, så der går man jo ind og går ind under matrikeldata, og så er der to, der kan I gå ind under matrikelkortet, og herinde der kan I vælge tegn et område, og så vælger I næste, og så er det vigtigt at vælge det rette format, og i det her tilfælde bruger vi DXF. Man kunne også bruge DWG, men DXF, det kan man bruge andre steder også. Det er Autodesk's Exchange format, så det kender alle programmer stort set, og derfor kan jeg anbefale det. UTM 32, ETRS 89, altså koordinatsystemet, det er det vi arbejder efter, zone 32, og her der kan man så søge, og der er det jo så en god idé lige at åbne sin lokalplan og finde ud af hvor det er henne. Nu kan jeg se, det er vist ikke denne her opgave, nej. Men ellers så må I lige hjælpe mig her. Man går ind og søger, og hvor er det ligger? Nu har jeg lige glemt det, det er noget med H. Valsø. Valsø, ja. Jeg ved godt hvor det er, jeg skal bare lige nogenlunde finde det, så jeg tager bare kirken i Valsø. Og så ved jeg det ligger, og der skal, nu, når man tegner herinde, så skal man lige trykke på denne her, så kan man flytte. Og det ligger oppe i svinget heroppe. Og det er faktisk det område, der ligger her. Og hvis man gerne vil have lidt mere med af området, fordi den her fil, matrikelfil, den fylder ikke ret meget. Så der kan man godt tage rigeligt med, har jeg sagt. Man kan bare skære det væk, eller lade være med at bruge det, eller noget. Så jeg tager lige området her, og lad nu være med at have en åben dialogboks, som jeg har her. Det glemmer jeg altid. Så må man gøre det en gang til. Sådan der. Så jeg tager det område med her, og så lægger jeg i kurv. Og så bliver den lagt ind, og så kan jeg gennemføre bestillingen her. Det var den ene, det er den nemme fil. Altså matrikelfilen er ret nem at arbejde i, og har ikke noget med højder at gøre som sådan. Og så kan man hente den. Nu går jeg lige ind under Geodata produkter igen. Og så kan jeg hente en anden type højdemodel, som ikke er så nøjagtig, og som er ældre dage. Og det er den, der hedder Dansk Højdemodel fra 2007, og der er, hvis man læser lidt om dem, så vil man se, at afstanden ligger med en eller anden afstand. Der er 1 meter kurve 0,1, men der plejer også at stå, det plejer at stå inde på den forrige, tror jeg det er. Men i hvert fald står der lidt mere af afstand mellem de her punkter, de er relativt høje i forhold til de andre kurver, man bruger. Men ellers foregår på samme måde, man vælger de der 10 km blokke, og så kan man gå ind og Valsø igen. Denne her, der er det, da det er 10 gange 10 km, så behøver man ikke være særlig nøjagtig her. Nu vil jeg lige skulle have Valsø med. Kirke. Sådan der. Og så kan I se, hvis jeg nu zoomer ud her og vælger. Det kan godt være, at jeg lige skal trykke næste i en gang først. Og lige sørge for, at her der vælger jeg DXF. Det andet, der kan I behandle det i GIS-programmer, men denne her, den kan jeg hente direkte ind i AutoCAD eller i Revit for den sags skyld. Det er nok meget tungt at arbejde med inde i Revit. Det kan nok lade sig gøre, hvis man har en meget hurtig maskine, men det vil jeg ikke anbefale. Jeg vil anbefale, at man lige tilpasser den i AutoCAD. Så trykker jeg næste her, og så kan I se de her 10 gange 10 km, hvordan de blokke ligger. Og nu er jeg så heldig, at det område, der ligger i svinget her, det ligger inden for denne her Bensenvej, lidt nordfor. Og så kan jeg jo se, at det indeholder rigeligt det her. Så kan jeg bare klikke på det område her. Så det være, jeg lige skulle vælge den. Klik på det område her. Så skulle den vælge det. Der ligger i kurv. Den er ikke så glad for det, åbenbart. Jeg hopper lige over, så gør. Ja, nu valgte den 2, det skal jeg ikke. Nu valgte den det i hvert fald.
Sådan. Altså, væk det der, når man har valgt det område, man nu skal bruge, så lægger man en kurve her. Bum. Og så gennemføre bestilling. Når de så er gennemført, så vil de typisk ligge under downloads. Og de ligger her. Jeg har downloadet dem, skal jeg lige sige. Det skal man selvfølgelig også gøre, når man har gennemført bestillingen. Så går man ind og downloader order her, og så downloader man dem. Og så kommer de til at ligge under en, der hedder download. Så det har jeg gjort. Det gjorde jeg jo i pausen, for at ikke bruge tid på det. Så har jeg en her, der hedder DXF UTM. Og gå ind, og der kan I se, der står højde. Jeg behøver ikke engang pakke den ud. Altså normalt kan man klikke den, ellers kan man jo selvfølgelig også bare pakke filen ud. Men i hvert fald det, nu bruger jeg sådan et gratis program, der hedder Total Commander. Der kan jeg bare klikke på det. Og så kan jeg se, at jeg har højdemodellen her. Den fylder 815 megabyte. Så i sig selv er den jo relativt tung at arbejde med. Den smider jeg jo så ind i mit katalog, hvor jeg nu arbejder. Der er oprettet et, eller nu er jeg behøver ikke at ligefrem at smide denne her op på 360. Det er nok en dum idé. Så lav det her lokalt på jeres lokalmaskine. Jeg har været inde og lave under AMF, og under der er jeg oprettet en mappe, der hedder matrikel og terræn. Og der har jeg kopieret den ind, så den er bare kopieret ind her. Så hopper jeg ud af den, så går jeg ind i min matrikel, og der ved jeg, at jeg skal bruge en Minimax-fil. Det er den, der ligger der. Den kopierer jeg også ind. Så det er altså matriklen, der hedder Minimax, og højde, det er højdekurvemodellen. Den der DXF-fil, den åbner jeg så inde i min AutoCAD. Det vil sige, at jeg starter AutoCAD op, og det har jeg gjort. Og det er ligegyldigt, om det er version 17 eller 16. Det er fuldstændig ligegyldigt med det her. Og der har jeg så en temmelig stort område her. Og jeg ved jo absolut ikke, hvor det er henne. Jeg kan måske gætte, det er her et eller andet sted, men gætte, det dur ikke. Den måde, de er, enhederne i det her, det er i meter. De ligger inde i meter. Og nulpunktet i her, det ligger i det absolutte nulpunkt, kan man sige. Det ligger altså ret langt væk. Det er nede ved ekvator, og så i, hvad skal man sige, igennem Greenwich. Og, så man har afstanden ned fra ekvator op. Så det nulpunkt, der er i AutoCAD, det ligger dernede. AutoCAD kan bedre håndtere det med nulpunkter end Revit kan. For Revit kan kun arbejde inden for 20 miles. Ikke ret langt område. Og derfor vil jeg gerne pille det område ud, som det er, men det kan jo være svært at finde. Men hvis jeg nu loader min matrikel ind, så vil jeg jo kunne ud fra min matrikel, for den vil jeg kunne se, og den er også samme nulpunkt. Så kan jeg bare loade den ind. Og det gør jeg ved at gå ind og sige herinde, der bruger jeg kommando. Det er insert, man kan gå op og sige insert heroppe, hvis man ikke er klar over hvad det er, så kan man indsætte, tror jeg nok det her, indsæt blok. Jeg plejer altid, fordi jeg har brugt AutoCAD igennem mange sider, dengang man faktisk tastede alle kommandoer ind, så jeg skriver DD ENSERT, og så trykker jeg enter. Så DD insert, det er formentlig det samme, I gør ved denne her, men der ved jeg i hvert fald, det virker. Så kommer den her insert op, så vælger jeg browse. Og nu kan jeg se, der står Ålsgaard, det er fordi, jeg har været der sidst med andet semester, så jeg hopper lige ud af det her og ind i det rette. Matrikel og terræn. Og der henter jeg så den, der hedder Minimax. Matrikelfilen har jeg åbnet. Den tager lang tid at åbne de her 815 megabyte, så derfor har jeg åbnet den. Det gjorde jeg i pausen. Det tog nok lige en 5-10 minutter. Og nu kan jeg så tage min Minimax ind her, og den sætter jeg bare direkte ind og siger åben til den. Sådan. Så nu ligger den her, og så står der noget med nulpunkter. Det skal jeg ikke specificere. Det er 0,0, som skal bruges. Min skala, jeg vil heller ikke begynde at skalere den, så der rører jeg heller ikke noget. Unit er i meter. Den står, hvis den ikke står til meter, sætter man den til meter. Og den skal heller ikke roteres. Så når alt det her, det ser sådan her ud, så lader man det stå. Ikke nogen flueben i nogen af dem. Det eneste, man skal tjekke, det er, at den er i meter. Og sige OK. Upti. Jeg gættede helt forkert. Jeg sagde herovre. Det er faktisk herovre. Så nu kan jeg se, hvor det er, at matriklerne ligger. Det er oppe i det område her. Så jeg kan se, at de højdekurver, der er her, det er sådan set det, jeg har behov for og brug for. Og derfor tager jeg kun lige og gemmer det område. Hver af de her filer, de ligger som det, der hedder polyline. Når man laver det inde i AutoCAD, kan man lave polyline, og polyline kan være lagt i forskellige højder. Så alle de her kurver, de ligger faktisk i faste højder. Så hvis jeg kiggede ind fra enden af, nu vil jeg ikke gøre det, men hvis jeg kiggede herinde fra enden af, så man kunne se, at de her kurve, de vil ligge i forskellige højder. Nu vil jeg gemme de filer, sådan så jeg får gemt den fil, der kun lige vedrører det område her.
Og det gør jeg ved at skrive W-blok. W står for write, så jeg skriver altså en blok, så dukker denne her dialogboks op. Og det jeg så gør, det står ved objekter. Nulpunktet lader jeg være. Det skal være ud fra 0,0. Jeg skal jo bruge det samme nulpunkt, som der er brugt herinde. Så jeg lader nulpunktet være. Der hvor jeg vil gemme denne her, det er ikke ålscore, så jeg klikker på de 3 prikker her. Og så går jeg ind og finder, under AMF var det, jeg havde lagt den, og så finder jeg der, hvor der står matrikel og terræn. Og den fil skal ikke bare hedde new block, men den kan jeg kalde højdemodel. Så nu laver den en højdemodel som DXF. Den kunne også være DWG. Det har faktisk ikke nogen stor betydning. Unit er meter, det skal der også stå til, så ved vi, det er meter. Og så mangler jeg det til sidst, det er Select Objects. Og der skal jeg starte et eller andet sted, hvor man kan sige, hvor jeg gerne vil have alt det her med. Og det kunne måske være, nu ved jeg ikke, nu mindre område jeg har, nu mindre bliver filen selvfølgelig, det er klart. Men jeg tror, jeg vil tage heroppe fra. Der, og læg mærke til, at jeg tager et sted, hvor jeg ikke rammer nogen linjer. Nu er det her et meget stort område, men jeg kan altid tilrette det inde i Revit også. Og så klikker jeg her, og så kan I se, alle, i og med at der er mange af de her linjer, der er sammenhængende, så vil den tage de her linjer, fordi det er polylines her, og dem skal man altså ikke, dem skal man bare lade være. Jeg vil ikke have min matrikel med, den har jeg nemlig også valgt, og det er de her linjer, man ligesom kan se som rette linjer. Der holder jeg shift-tasten nede, tror jeg det er, og så klikker jeg på den. Så har jeg ikke min matrikelfil med. Den ligger inde som blok, derfor skal jeg bare klikke et sted, så fravælger den det hele. Og når den nu har det område med, så trykker jeg Enter. Og så siger jeg OK. Og så har den gemt lige præcis det, jeg har brug for. Det er et meget, meget mindre område end hele det her. Og det vil sige, så kan jeg så åbne Revit, det har jeg gjort. Der. Og vælge en ny. Det er typisk building template, I bruger. Gør vi det. Og der er ikke meget areal at tegne på, men det er noget med opløsning af skærmen. Stiller mig i site. Fjerner denne her. Og har mit kryds her. Nu er det et ret stort område, jeg får ind, så det er en god idé måske at zoome en lille smule ud. Så man har en idé om krydset her. Så gør jeg det, at jeg henter denne her ind. Det gør jeg ved at gå op under Insert. Så går jeg ind og siger Revit Link. Så går jeg ind og finder den mappe, jeg nu har lagt den i. Og det er under AMF. Og det der er mange klik, og jeg lægger mærke til, at jeg gør det mange gange, men nu bliver man hurtigt træt af det. Det vil sige, når jeg nu har mit projekt, og er heroppe, så kan jeg lige højreklikke. Og så kan jeg sige Add Current Folder, så ved jeg, at den skal nok ikke ligge under den der. Den skal ligge der. Det her det er den sky, jeg bruger, hvor jeg lægger det op i A360. Der kan man hente ting og sager ind deroppe fra også. Så jeg klikker på denne her. Der er ikke noget at se. Og det er fordi, jeg har klikket på noget forkert. Så jeg siger lige cancel en gang. Det er link cat selvfølgelig. Matrikel, nu har jeg heldigvis gemt den heroppe. Så jeg går herind igen, så jeg ikke skal klikke så mange gange. Og så går jeg ned og siger, at stiller denne her til DXF. Og så har jeg den, der hedder højdemodel, det der. Og her, der skal jeg lige være opmærksom på, hvad jeg nu vil have med. Color, dem lader jeg bare stå. Levels, den sætter jeg til Specify. Fordi ellers så får jeg måske flere lag med. Den er meget god at have. I det her tilfælde har vi vist kun 2 lag, 0 og så højdekurve. Så det er ikke det. Men når I når til matriklen, så er det en god idé at kunne sige Specify. Man kan også ændre på det senere. Meter er enheden. Origin to origin. Det vil jeg ikke bruge. Jeg bruger manual origin, fordi jeg ved, at den ligger langt væk fra det her areal, som den i øvrigt ikke kan regne på. Så jeg bruger bare manual origin. Siger open. Og så kan I se, så dukker den her op. Den vil ikke dukke op, hvis jeg ikke havde sagt specify derinde. Der er som regel ikke noget på 0-laget. Så om man tager det med eller ej, det er sådan set ligegyldigt. Så står der her, at den ligger for langt væk. Så den vil automatisk flytte mig hen til centret. Det var jeg godt klar over.
Og så kan I se, nu har jeg den faktisk i hånden, så nu kan jeg selv holde øje med den der og sige, jamen nogenlunde, hvor er det? Er det her et sted eller sådan noget lignende? Det ligger, jeg tror det var her. Så placerer jeg det der. Der har jeg mit nulpunkt, så det er nok her i det område. Nu er denne her fil ikke så tung, så denne her vil jeg kunne konvertere til en højdemodel. Men inden jeg gør det, så vil jeg faktisk gøre det, at jeg vil hente matriklen. Og det gør jeg, eller ikke matriklen, jeg skal hente, ikke, nej. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil hente koordinaterne. Og det gør man ved at gå op under Manage. Og herinde, der går man så ind under det, der hedder Coordinates, og siger Acquire Coordinates. Og jeg vil sådan set godt lige vise, hvad det er, der sker. Fordi hvis jeg nu går ned på mit nulpunkt til at lige gå op under Annotate, så vil I kunne se, når jeg siger Spot Coordinate. Her. Jeg sætter lige den til 1 til 2000. Så kan I se noget. Jeg tager endepunkt af denne her, det er sådan set ligegyldigt. Og placerer den her, for eksempel. Så kan I se, det nulpunkt, der er her, det er jo nulpunktet, ikke? Grunden til, at den står 2 meter, det er fordi, jeg lige har ramt den der ud. Det jeg nu gør, det er at gå op under Manage, og så siger jeg Acquire Coordinates. Og når jeg spørger, så spørger den om et link. Og I kan se, den måde I kan se, at jeg rammer linket på, det er lige så snart jeg bare ryger herind, så bliver den blå. Det kan man jo ikke se, når man er herinde. Men hvis jeg ved, at jeg rammer på en af de her linjer, så vil der ske noget. Og læg mærke til koordinaterne. Ups. Så nu er koordinaterne de rette. De er hentet fra modellen. Og nu kan jeg bruge det, at jeg har koordinaterne. For jeg ved, at min matrikelfil, den passer med de koordinater, der er her. Så det jeg nu gør, det er at gå op under Insert. Og så siger jeg Link Cat igen. Og så går jeg ind og henter min Minimax, som er min matrikel. Går hernede under Specify, lad det stå meter, den er god nok. Men der hvor der står Position, der siger jeg bare Share Coordinates. Og så siger jeg Open. Der åbner denne her. Der er meget af det her, I ikke har brug for. Skælpunkt og skælkreds og så videre. Jeg plejer at sige, tag matrikelnummer med. Så hvis I nu siger check none, så har I matrikelnummer, har I brug for. I har brug for skæld. Og hvis I har brug for noget af veje og sådan noget, hvor I vil tegne det, så kan man jo tage nogle af de andre stykker med her. Skælkreds og sådan noget. Men jeg nøjes bare med de der. Og sige, bare luk, så ligger det ligger her. Hvis I tager det hele ind, uden at fjerne nogle af dem, så får I sådan en overflade, hvor det er svært at se igennem. Men nu har I faktisk matriklerne med matrikelnummer liggende inde de rette steder. Og så kan jeg faktisk både tegne matrikel, og jeg kan også tegne højdekurve. Højdekurven kan jeg lave med det samme. Der går jeg ind Margin and Side, Topo Surface, og så går jeg ind Create from Import, Select Import, og så peger jeg på den der, og så siger jeg OK til det. Og så kan det godt tage lidt tid, fordi der er, selvom det er et lille område, så er der trods alt nogle punkter med, men det går meget, meget, meget hurtigere, end hvis jeg havde de her 10 gange 10 km. Så jeg kunne godt forvente, at den knurrer i en, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, og revit ikke går ned. Så kan det godt tage måske en 20 minutters tid. Det her, det skulle ikke tage mere end 2 minutter eller sådan noget lignende. Sådan. Så er den færdig. Så siger man OK her. Og så har jeg ikke brug for denne her DXF-model, der ligger derinde. Nu skal man lige passe på, hvad det er, man har fat i. Så man, denne her, hvor der er en firkant rundt om, det er den, jeg har markeret nu. Den har jeg ikke brug for mere. Delete. Så nu har jeg højdekurven herinde. Og det kan man også se ved at gå ind og sige Annotate, og så Spot Elevation. Så vil I faktisk se, når jeg flytter denne her, så kan I se, hvilken højde vi befinder os i. Det her, det er nok en top, der kan I se. Det går ned ad bakke her. Og nu tættere de ligger, selve konturlinjerne her. Jeg ved ikke, om det er en sø, der er her. Det kunne godt se ud, som om der er et eller andet. Der er i hvert fald et fladt punkt. Så det er måden at lave det på. Og selve matriklen er relativt nem at se. Nu kan I ikke se matrikelnummerne, men hvis I lige sætter denne her til wireframe, så kan I se numrene igen. Og hvis det nu er den her matrikel, jeg skal lave, så går jeg så op under Massing and Site, vælger Property Line,
og create by sketching, og så vælger man den grønne linje herover, og så går man ned, og så siger jeg træer, og så peger man på de linjer, der er ens matrikel, og når man har peget på det, så siger man OK, så har man matriklen, og da den hedder 11BF, så tager jeg fat i denne her, og kalder den selvfølgelig Cogenet Mark 11BF. Så har jeg matrikelnummeret inde, og I kan også se, at den er 910 kvadratmeter, eller 911 kvadratmeter. Kan du fortælle, hvor meget de er så per linje? Altså, eller Ja. vandret eller noget? Ja, altså man kan sagtens gå ind og måle, og så skal man lige holde tabulatoren, indtil den laver et punkt og et punkt. Så kan man målsætte. Okay, ja, for det er også meget rart. Så det er, men det kunne også være, at man gerne ville have en offset af det her, sådan så man kunne se nogle af de her grænser. Og der kan man gøre det, hvis man går op under Annotate heroppe, og så går ind under det, der hedder Detail Line. Og så kan man vælge en Detail Line, og så kan man bruge den grønne linje igen her, og så eventuelt sige, at jeg vil gerne have den stiplet, eller hvordan I nu er, en hidden line, eller lave jeres egen. Og så kan jeg gå ned og sige et offset her, på for eksempel 6100, det var det vi regnede os frem, og så kan I se, så kan jeg klikke hernede, så får jeg de linjer ind. Der er noget vej her, men i hvert fald ud til de sider her, kan man sige det. Det kan også være, at jeg vil have afstanden på 2500. Det kunne man eventuelt tage som en lidt anden linje. Heavy lines, måske. Og det gælder jo stort set alle afstandene. Så nu har jeg nogle linjer her, der markeres ved hjælp af det. Man kunne eventuelt få dem til at køre sammen, hvis man vil det. Sådan der. Og så har vi de andre linjer, der ligger her. Nu står denne her i 1-2000. Det kan godt være, at vi måske vil have den 1-200, så ser det sådan her ud. Og har vi ikke brug for mere, det her det kan tilpasses og skæres til, og en hel masse andre ting. Så. Men så gemmer man. Og hvis man vil have det op i skyen og ligge, så går man ind og siger save as. Først gemme den, eller ikke save as, man går ind og først gemmer det under rette navn. Og rette navn, hvad kunne det så være? Jamen hvis man går herind, kan lige se en gang. Den har jeg ikke lagt op endnu. Men den ligger herude, så hvis man går ind under lige dokumenter, og skal nok lægge denne her op. Så kan man se her, at vi har terrænfilen, der ligger her. Og terrænfilen, den skulle hedde måske noget som det der, Ctrl-C. Og så siger jeg Ctrl-V, og så retter noget af det her. Det er Revit 17. Og så er det 1A. Gruppe 5 for eksempel. Så er det K06, F02, A3. Og så siger jeg gem der. Lad være med det der. Den kan gemme. Det er fordi jeg har matriklen. Den kan gemme de her. Disable Share Positioning. Det er absolut en forsøg at gemme ned i jeres DXF-fil. Det går ikke godt. Så det skal man bare lade være med. Når jeg er færdig med min DXF-fil, så sletter jeg også den. Og når jeg så skal have den her op, så bruger jeg under Manage, og så bruger Collaborate selvfølgelig, og så bruger Collaboration, og så går jeg ind og vælger mit projekt, og den vil jeg gerne have, at jeg logger ind. Og når man er herinde, så har man oprettet, inden da har man oprettet et projekt. Nu har jeg oprettet en hel del projekter herude, men der kan man gå ind og finde et projekt, og jeg har et eller andet. Daglykke E, var det ikke? Nå, det er også ligegyldigt. I vælger det projekt, I har med at gøre. Det kunne være det her. Og så siger man Initiate, så vil den simpelthen lægge denne her op, og så har I den til fælles brug alle sammen, der ligger deroppe. Og den gemmer selvfølgelig under det navn, som jeg har gemt. Men først gemmer man den lokalt på sin harddisk et eller andet sted. Det vil den automatisk spørge om, hvis det er, man når der. Og så vil den ryge op, og så vil man ende under sin A360 herinde
når man er herinde, så vil man kunne gå ind under projektet og finde det og se filerne. Det er ikke derinde, man åbner det. Det er kun derinde, man kan give andre adgang til at kigge på filerne. Så herinde, der skal man ikke. Man kan også downloade den her, men man downloader den version, man nu har gemt en gang. Så man skal huske at have den sidste nye version op, hvis man skal på den måde vise noget til nogen. Og det foregår herovre med den der, men det er frokost nu, så... Og højdemålerne, der tog man bare simpelthen, altså, og lavede en streg, så kan man se Ja. henover. Ja, der er en under Massinger site, der kan man tegne en linje, og så folder højdekurven. Og den kan man ændre på, så er det diameter i stedet for millimeter. Ja. Så. Så den der yderste, den der ligner lidt en støvle. Ja, altså det der hedder label contours. Så der kan man gå ned og tegne. Ja, den der 11 AY. Den kan man tegne her. Og så vil den, hvis man eller zoomet ind, så vil man kunne se den der. Den der linje, den skal jo være i meter. Så bliver den der i meter. Så der er en halv meter. Der er en halv meter at springe imellem. Ja. Og jo, hvad hedder sådan noget, smallere det er, eller hvad, er det så